Se her. Ja, kør. Langsomt. Jeg skulle lige sige, om det var slow motion, du hørte en her. Så er det ikke engang pjat. Nej. Nej, da! Nu er det virkelig spændt for dig. Nu skal vi og lave en krop af en stige. Rap! Se! Så langt til mad, vi egentlig skal. Men vi mennesker, der sover jo over det her. Åh, hvor er det fedt. Der er faktisk også lige med. Så, er du klar? Ja. Ja. 1, 2. Nikolaj er klar. 1, 2, 3. Kør! Det var far, der landede om. Se. Det kan man bare køre, det ikke så godt. Nej, vil du ikke op og rutsche? Vi prøver igen at rutsche. Hvad?